Jeg har taget en tur til byen Them, der ligger i den sydlige del af Silkeborg Kommune. En dejlig by, hvor folk er glade for at bo, hvor vi også stadigvæk har nogle gode virksomheder og dermed nogle gode arbejdspladser. En af dem, der ligger her bag mig, det er Them Mejeri, kendt for at lave fantastiske gode produkter, blandt andet gode oste. Der beskæftiges omkring 120 medarbejdere, og der er så 13 andelshavere, altså dygtige landmænd, der leverer mælken til mejeriet her. Det, der er vigtigt for Silkeborg Byråd, det er at sikre, at sådan nogle virksomheder her har nogle udviklingsmuligheder. Og der kniber det, fordi Them Mejeri har faktisk i flere år forsøgt at få lov til at udvide virksomheden, fordi det går rigtig godt. Men der bliver der så stukket en kæp i hjulet, fordi Silkeborg Kommune ikke kan få sig snøvlet til at lave en lokalplan. Det er simpelthen for ringe. Sådan noget, det bremser udviklingen i vores kommune, og specielt i en by som Them har vi altså brug for, der også kan være noget vækst og fremgang, så det hele ikke kun sker inde midt i hovedbyen i kommunen. Så derfor er der brug for at sparke en dør ind her. Der skal selvfølgelig være mulighed for, at Them Mejeri og lignende virksomheder kan udvikle sig, og vi får lavet nogle lokalplaner i takt med, at behovet er der.